anden dag i vuggestue. Træt pige. Molly i børnehave. Molly, hun skulle cykle til morgen. Og så fordi pedalen, du var glatte, så blev hendes støvle med at glide af. Så hun gik bare amok. Og så prøvede jeg at hjælpe hende. Så går hun amok. Så prøvede hun cykel, så glæder hendes fødder af, så gik hun amok. Så sidst sagde jeg, jeg kan godt se, at cyklen den driller, så nu synes jeg, at du skal gå. Så vil jeg ligesom lige lave et statement, og så løfte hende af cyklen. I det, jeg så løfter hende af cyklen, så er det som om, at hendes regnbukser sidder fast under hendes støvler. Og støvlerne bliver så stående, så jeg får ligesom løftet Molly ud af sin buks, mens bukser og støvler bliver stående på cyklen. Så jeg løfter hende bare ud, og så hænger lidt der, og så har hun shorts på, så hun har bare ben og altså, ingen sko på. Så det er statement med at sige, nu går du. Lige her ved siden af. Den faldt lidt til jorden, fordi hendes buks bare blev stående på cyklen. Og for ligesom løftet hende væk. Løftet hende ud af sin, af den ene halvdel af sin beklædning. Så. Men det skabte sådan en stor forvirringsmoment, at hun glemte, hun var sur. Så hey, det lykkedes. Så nu... Åh, jeg skulle prøve at tænde den her. Ja, hun sover det godt. Så nu vil jeg lige ind og redigere lidt. Og så vil jeg have en lille... Lille landgangsbrød. Okay. Ej, jeg er mæt. Jeg bliver mæt bare at kigge på det. Jeg er mæt. Ej, jeg er mæt. Okay. Jeg nåede kun lige at sige ordet et andet gangsbrød. Så tror jeg, min krop ligesom forstod det, og så reagerede den bare instant med at sige, godt, vi skal have tømt ud. Tømt ud! Der kommer 4 kilo tyk, højbelagt landgangsbrød endnu. Ud med resten. Der skal bare have åben slusen ud. Fanden med, hva? Der skal der bare stoppe sådan noget mere. Og mere brød ned. Jamen, jeg smider det ikke ud. Jeg smider det fandme ikke ud. Hej. Ja, bremsen. Hej, smukke. Godmorgen. Er du så dejlig? Øj, du er sulten. Du har snart spist en hel halv. Kom så, du kan godt. 2 stykker tilbage. 3 stykker tilbage. Never give up. Never give up. Ja, kom så. Anden sidste stykke. Og nu finder du også rester. Jamen, så tager den første. Åh, du vil... Åh, okay. Du efterlader ingen krummer. Og det er den. Her, se. Kom så, sagde du. Du kan gøre det. Hey, jeg har ikke smurt mere. Du er jo... Hvor hurtigt? Ah! Smør dig mere. Du er god. Du er god. Tag lige lidt vand, du. Ja, kan du regne en ny kop ud? Kan du regne den ud? Tag en chance. Vind en bams. Ja. Så op til mund. Op til mund, du. Se. Ja. Jeg skulle have noget lidt mere landgangsbrød. Jeg tror snart, jeg bliver til et landgangsbrød. I morgen, når jeg vågner, så er jeg bare landgangsbrød. Det er hårdt at være landgangsbrød. 2 bidder fra et helt stort pukken bundebrød. Du sagde, at jeg tager fra, baby, da. Det er som at se din far, når han spiser landgangsbrød. Okay. Du har meget stærke cykelmuskler. Lad os se. Det er sejt. Kig derfor, kig derfor. Jeg går op. Du er lidt vild. Okay, wow. Må jeg lige høre, hvad der er for fed bane, du har lavet? Inden du starter. Hvad skal man? Man skal bare følge efter nogen. Og hvad skal man så? Og så skal man på jagt efter dem her. På jagt efter dem? Hvad er det for nogen? Babyer. Vi skal på babyjagt. Skal jeg lige vise, hvad vi skal være? Ja. Okay. Der står på billedet, der er jagten. Nå, og, det er skattejagten, ja. Og så er jeg der, og så er du der. Så vi er 2 papegøjer på skattejagt efter babyer? Ja. Fedt. Og du er kongen, og jeg er efterfølgende, eller hvad? Lad os gå. Vores bane! Vores bane? Ja, hun har da ikke det kreative slash syge sind for andre. Se! Vi fik dem på jagt. Tak. Det er fordi, at... Skal vi redde dem, eller hvad skal vi? Eller skal vi jage dem? Vi skal redde dem. Og vi skal redde dem, okay. Det er fordi, de var ude i vandet. Nå, vi fik dem. Åh, så babyer, så kunne vi lige... Hvad var det, du sagde hende der? Hvordan tog hun ud? Tyk ud og sur ud. Ser frække Frida tyk og sur ud? Ja. Hvorfor synes du, hun ser tyk ud? Det gør hun bare. Ser særlig også tyk ud? Ja, lidt. Lidt? Jeg tror, det er meget normalt at se sådan der ud. Det er ikke at være tyk. Jo. Synes du, mor er tyk? Ja, jeg ser meget tyk. Hvad? Din mave er tyk. Hendes mave er tyk. Træd varsomt.
lille Sander. Min mave. Min mave, det er en, det er en stenhård 8-pack. Det er muskler, du. Kan du se? Kan du se? Prøv at se. Ren muskel. Hvis jeg sidder i den her vinkel her. Kun. Hvor er sådan? Hvor er sådan? Som om du skal presse. Som om du skal presse lort ud. Kan du mærke, at det er maven hård? Hvor mærke det mave? Hvor er spændt? Det er dine muskler derinde bagved. Du skal bare ikke presse lort ud nu, vel? Den tager du gang med om style. Chicken remix. Bomok. Jesus. Der er ingen, der kan forstå det til at grine som Molly. Nu er I sidde i to. Kommer mor aldrig hjem fra Abi? Først siger hun to, så siger hun tre, så siger hun fire. Er du okay? Au. Ja, au. Er du okay? Ja. Wow. Se den her. Bare facepalm lige den stol her. Okay, du er klar igen. Jesus Christ. Hvad var det? Prøv lige at fortælle igen, hvad I har fået af børnehaven. Vi har en kanin. I har fået en kanin, og hvad skal den hedde? Kanin. Kalle kanin. Hvad synes du, den skulle hedde? Morten. Hun sagde, jeg synes hellere, den skulle hedde Morten. Ligesom dig, far. Nåååå. Den skal vi se i morgen. Ja, jeg synes, den skal hedde Molly. Det kunne være, hvis jeg skulle have en kanin. Ja, lige præcis. Der blev sagt far. Der blev sagt stop. Meget tydeligt. Nu regner det ikke. Åh, det går ud i landgangsbrød. Du har fået. Det er et landgangsbrød. Det er det, far han skal spise. Må du smage? Nej. Hvad synes du, det er hey? Hallo. Hvorfor har du bukser på? Er du færdig med at snap? Nej. Skal du sige det mere? Hey, hallo. Hvorfor har du bukser på? Hey. Hallo. Hvorfor har du bukser på? Nu når jeg tænker over det, ikke? Var det ikke lige her, der var en stor bunke tis? Jo. Lige her, hvor jeg sidder. Lige hvor du sidder. Lige hvor jeg sidder. Fuldstændig lige hvor du sidder. Så hvis jeg rejser mig op nu. Så er du helt ved. Er det nemt? Er du blevet lige der? Ja. Det er du. Oh. Ej, hold da op med at ryste sådan ud. Så du fik jeg det trykket op i det der i hvert fald. Ja. Det var genialt. Ja. Det er lige ordentligt det. Mm-hmm. Du er nødt til at lade hånden ligge, skat. Ej, sviske. Sally? Er du frisk, baby? Du er frisk, kone. Hvad er det? Ja, jeg under. Hvad er det her Snapchat-filter? Hvad er du? Han er en syg heks, altså. Okay. For dumt. Okay, hvordan var det, man nå, hvorfor står jeg på scenen? Er det dig, der gør det? Okay. Hvor løber I hen? Kom her, tøj. Der er tøj. Der. Ja. Hvad skete der? Hvad skete? Kom fugl. Godnat. Hende her, hun er bare night terror og urin LaLandia dernede. Så går hun bare gamer. Er det noget der? Først put Molly. Så put Sally en time. Okay. Så put Molly igen. Og du sidder stadig bare gamer. Ja. Okay. Hold kæft, mand. Nu skal lillefar have en stift. Hører du det, Viggo? Lillefar, han tager en stift nu. Sidste landgangsbrød.